Nej. Der vil være nogen af jer, der konstaterer, at nu ligger der et nyt miniprojekt. Fordi nu er der jo sket det spændende, at nu er I faldet med det første, så skal I jo have noget nyt at lave. Så kan jo ikke risikere, at I kommer til at sidde og kede jer på noget tidspunkt. Det handler om alt, hvad vi har lavet indtil nu. Det vil sige alt til og med lineær programmering. Men selvfølgelig ikke budgettering, fordi det har vi jo været igennem. Men så er det logistik, det er miljø, det er strategi, og det er lineær programmering. Så der er masser at skrive om, hvad man nu vælger at tage i. Så herinde, der kan jeg jo se, at i hvert fald nogen af jer har fundet finten. At når man går ind her, og så siger vis alle, og så vælger sin gruppe. Jeg vælger lige gruppe 1. Og så går ned i bunden. Så den her, det vandrette rullepanel, det gør så, at man kommer hen og ser de kommentarer, jeg har lagt ind til hver enkelt af jer. Og så må man kun læse sin egen kommentar. Og det er meget, meget vigtigt. Og når det er vigtigt, så er fordi en gang havde en kollega, han underviste i IT i en kommune. Så hele ugen, der han flørte med en af de der piger, der var til stede inde i lokalet. Og så den sidste dag, så underviste han i avancerede funktioner i Outlook. Feriesvarer og sådan nogle ting. Og mens han så står og gennemgår et eller andet med ryggen til tavlen, der sender hun en mail til ham. Hvad så, skal vi på date i aften? Den kommer frem på hans skærm, mens han står med ryggen til. Han står og snakker i et kvarter, uden at opdage, at den står frem på skærmen, mens alle hendes kollegaer de sidder og kigger på det. Hun synes, det var dybt pinligt. Det kan også være, hvis I læser de kommentarer, jeg har skrevet til jer, så kan det også være, at I synes, det er dybt pinligt. Det er jo sådan bare for at sikre mig, at nu alle sammen går ind og læser alles kommentarer. Så tror jeg ikke, der er sket mere, der er interessant inden i Moodle. Men det vi skal i dag, det er, at vi skal snakke lineær programmering. Fordi lineær programmering, nu ved jeg godt, at nu har vi gennemgået det én gang. Men det kunne jo godt være, at der var et par detaljer i den her lineær programmering, som vi ikke har fuldstændig styr på. Der er altså nogle, jeg ikke har fuldstændig styr på. Men det skal vi jo så have, inden vi går fra hinanden. Så derfor så har jeg fundet på to varer. Er der øvrigt nogen af jer, der har været inde og kigge på den her, jeg har lagt ind? Nej, det er godt. Så er I ikke opdaget, hvor fuld jeg var den dag, eller hvor optaget jeg var af opgaven. Fordi jeg har den samme opgave, altså ud af 5 opgaver, så er den samme med 2 gange. Det er vildt imponerende, at man ikke kan huske fra side 1 til side 4. Jeg har 2 varer. Jeg har sædehønder. Og så har jeg røghønder. Der ved jeg, at jeg har en salgspris. Ja, det vil jeg lige have først. Salgspris. 48 kroner for en sædehøne og 59 kroner for en ryghøne. Så bruger jeg noget stof. Der bruger jeg for 10,5 i en sædehøne og 12 kroner i en ryghøne. Så syrer jeg tingene. Og når jeg syrer, så koster det 5,5 at sy en sædehønne, og det koster 11 kroner at sy en ryghønne. Så har jeg en tilskæring. Og i min tilskæring, der koster det 12 kroner for en sædehønne. Og det koster 6 kroner for en ryghønne. Så kan jeg regne den, skal jeg have ud. Og mit dækningsbidrag, det må være 20 kroner for en sædehøne og 30 kroner for en ryghøne.
De der to produkter, det er det eneste, jeg laver i min virksomhed. Hvis nu jeg kun har kapacitet til at lave det ene, hvorfor ikke kunne jeg så tænke mig at lave? I udvalget, så vil jeg sige, at dem her, hvor vi får 30 kroner, det er dem, vi tager. Nu sker der så det, at jeg ved, at jeg tager vi herover og skriver igen. Nej, der skal ikke fylde så meget. Her står rødkønne. Og så herover i kapacitet. Inden på min symaskine, der ved jeg, at det var 5 minutter at lave sædebønne, og det var 10 minutter at lave rygbønne, og jeg har en kapacitet på 6 timer om dagen, 360 minutter per dag. Men det er den eneste begrænsning, jeg har, fordi inden i min tilskærer, der bruger jeg 12 minutter og 6 minutter, og så har jeg, nu skal jeg lige, det gør jeg ikke engang, nu er det 6 gange 24, det er 120, og så 24, 144. Carl Einer, han gider kun at arbejde effektivt 6 timer om dagen. Hugo Sigurd Demo, han arbejder effektivt 24 timer i døgnet, holder ingen pause, spiser ikke, eller noget som helst. Nej, han er ikke en robot, vi skal lidt tæt på. I vil møde ham senere. Men han er ikke nogen begrænsning. Altså, alt det, han skal lave, det kan han sagtens nå. Jeg har også en timeløn på de her to. Syning og tilskæring. Tilskæring, han får 66 kroner i timen, og syning, han får 60 kroner i timen. Det er omvendt. Sådan der må det være. Fordi 60 kroner, det er 1 kroner per minut. Så hvis jeg går herover og kigger, så de priser, der står her i mit dækningsbidrag, de passer præcist med 66 kroner og 60 kroner. Det hugger fra en af de gamle Oksen Jensen opgaver, det her. Så det er sådan rimelig nemt at arbejde med. Forhåbentlig. Men hvis nu der kun har én knap faktor, nemlig syning, hvordan prioriterer jeg så? Prioriterer jeg så stadigvæk sådan, at jeg siger, jamen så tager jeg rygkønner, og så siger, at det er rygkønner, jeg bare laver flest af. Hvornår laver du dobbelt så mange sædebønner? Jeg kan nå at lave dobbelt så mange sædebønner. Så hvis nu jeg går ind og kigger her, og så siger, at hvis nu jeg tager, så skal jeg lige dækningsbidrag per minut. Ved syning, så får jeg 4 kroner her. Hvis jeg siger, at jeg har 20 kroner, og jeg bruger 5 minutter på sy, så 20 kroner divideret med 5 minutter, det må være 4 kroner per minut. 30 kroner divideret med 10 minutter, det må være 3 kroner per minut. Så hvis nu jeg har én knap faktor,
Du har bare byttet dem rundt. Jeg sidder bare og bytter dem rundt. Nej, jeg har ikke byttet dem rundt. Altså, det skulle have været sædet henne den første, og ikke byttet den næste. Så det giver ikke nogen mening. Det er jo også sådan, det er. En sædehylde, det er en firkantet klods, man sidder på. Hvorimod en ryghylde, det er besværligt, fordi den skal man skære firkantet op, og så skal der være sådan en bule ud, der hvor nakken skal være. Det skal der også være i syning. Så derfor, når det er ryghynder, så tager det længere tid at sy dem, og det tager længere tid at blive hurtigt at skære. Hvis nu jeg har det der, hvordan vil min produktion så være? For at sikre, at jeg får det højst mulige dækningsbidrag. Med de begrænsninger, jeg har. Det vil være sædehynder. Hvor mange sædehynder kan jeg lave? Om dagen. Om dagen, ja. Jeg vil lave 360 stykker med 4. Eller 10. Det går først 7, og så er der 10 tilbage. 72. Så får jeg et dækningsbidrag. Er lige med 72 gange 20 er lige med 1400 og 00. Nej, 144. 2 gange 72 er 144. 1440. Jeg kunne jo vælge at tegne sådan en her, og så sige, når nu jeg kun har syning, x og y, 0 og 0, og så jeg kigger derop, så 5x plus 10y er lige med 360. Jamen hvis jeg har det, så hvis jeg sætter x til at være 0, så står det 10y af 360. Så står der 36 her, og 72 der. Så afsætter jeg lige 25 og 50 og 75. Og så siger jeg 36 den der. Og 72 er der. Og så siger jeg, at det der, det var synligt. Hvis jeg skulle lave en ISO-dækningsbidrag, så ville den hedde 20x plus 30y er lige med et eller andet tal. Jeg siger 600 i første omgang. Og når jeg har gjort det, x og y, 0 og 0, og så kommer der til her at stå, hvis x er 0, så står det 30 over 600. Det er 20, og det er 30. Så 30 på x-aksen og 20 på y-aksen. Hvis nu jeg parallelt forskyder den der ud af, og så skal jeg lige her have til at stå, at det her det er sædehynder. Og det her det er ryghynder. Hvis jeg parallelt forskyder den der ud af, hvorhen kommer den så til at ramme sidst? Ja.
Ja. Og så er jeg igen frem til, at jeg skal lave 72, og så bliver mit dækningsbidrag 1440. Så hvis jeg satte 1440 lige der, så ville den bare blive parallelt forskudt ud af. Så den der med, at jeg bare prioriterede efter, hvad er det højeste dækningsbidrag per enhed, den kan jo altid gå ind og så lave om til, at jeg indtegner min begrænsningslinje, indtegner min isoleringsbidragslinje, og så den generelle model, som jeg vil bruge, den bruger jeg bare med én knapfaktor, og indtegner stadigvæk min isoleringsbidragslinje. Men den her løsning er jo lige så nem, hvis jeg kun har én knapfaktor. Nu bliver det desværre rigtig træls. Fordi det viser sig, at Karl Einar, han har fået klippealbue. Så derfor så kan han kun arbejde 5 timer om dagen. Og så fjerner jeg lige det her. Og så siger jeg, at jeg har et tilskab. Nu kan jeg også beregne et dækningsbidrag per minut. Og så siger jeg, 20 kroner divideret med 12. En, to, tredjedel kroner per minut. Og 30 kroner divideret med 6. Det kan jeg regne ud i hovedet. Det er 5. Nu er jeg på den. Hvis jeg prioriterer uden at tage hensyn til knapkapacitet, så vil jeg altid vælge og sælge en ryghylde, lave en ryghylde, for der tjener jeg 30 kroner. Hvis jeg prioriterer, når jeg tager hensyn til min syning, så vil jeg lave sædehylde. Hvis jeg prioriterer, når jeg tager hensyn til min tilskæring, så tjener jeg mest på at lave ryghylder. Hvad gør jeg så? Det gør jeg bare det, jeg gjorde sidste gang. Så siger jeg, her har jeg en situation, hvor jeg har to knappe kapaciteter, der begge to opfører sig linært. Og så siger jeg, jeg har syning. Jeg gider ikke at regne ret meget. Men syning, der ved jeg, at 5x plus 10y skal være mindre end eller lige med 360. Og så tegner jeg lige den her, x og y, 0 og 0, og 36 og 72. Og når jeg bare regner dem ud, så er det fordi, det gjorde jeg jo lige før også. Men det var den, der stod der før. Hvis jeg kigger på min tilskæring, ja. Hvis jeg kigger på tilskæringen, så står der herovre, at 12x plus 6y skal være mindre end eller lige med 300. Hvis nu jeg prøver at lave en fuldstændig tilsvarende for den, og så siger x og y og 0 og 0, hvis x er 0, så står der, at 6y skal være mindre end lige med 300. Så må hver y være 50. Hvis y er 0, så står der, at 12x skal være 300. Så må hver x
være 25. Og det, hvad hedder det, den der måde er den nemmeste måde at gøre det på, når jeg bare skal tegne. Hvis jeg har 50 på y-aksen, så afsætter jeg det herop, og 25 på x-aksen, så afsætter jeg det der. Så tegner jeg ned der. Og hvis jeg nu parallelforskyder min isodækningsbidragslinje ud af, så skal jeg finde ud af, hvor rammer jeg sidst. Når det både skal være inden for den der, men også inden for den der. Nu er jeg bare tegner linjer, der er parallelle med den. Så vil jeg finde ud af, det er desværre af min skæring. Jeg gad ikke at regne, men det kan jeg blive nødt til, medmindre jeg er god til at aflæse. Er vi god til at aflæse? Nej. Flot, nej. Jeg kan aflæse fuldstændig præcist, at der står 9⅓ eller 31⅓. Hvis man ikke stoler på mig, så skal jeg nok regne efter. Jeg skal desværre helst bruge det der i gen. Nej, det her med den spidag, det kan jeg godt tillade mig op. Så det kan jeg bare stå op igen. Så skal jeg lige have den her op. Hvis jeg ved, at jeg har syning, og jeg herover har tidsgang, så ved jeg ved syning, så har jeg at 5x plus 10 y er mindre end lige med 360. Og herover at 12x plus 6 y er mindre end lige med 300. Y skal stå alene på venstre side af lighedstegnet, eller ulighedstegnet. Så 10 y er mindre end eller lige med minus 5x plus 360. Så har jeg bare trukket 5x fra på begge sider. Det må jeg gerne. Jeg fortsætter, og så siger jeg vil have y til at stå alene, men så må jeg gerne have lov til at dividere med 10 på begge sider. Så får jeg y er mindre end eller lige med minus 5 tiende del x plus 360 dividerer med 10 er lige med minus en halv x plus 36. Når jeg har y til at stå alene, så ved jeg, at det der står der, det er, at hældningen den er minus en halv. Så på den, der går herud til, der har jeg for hver gang jeg går en ud, minus en halv til at stå der. Så hældningen er minus en halv, og den skærer op i 36, der hvor den skærer min y-akse. Det står også der. Herover, der vil jeg også gerne have y til at stå alene. Så der står 6, y er mindre end eller lige med minus 12x plus 300. Så har jeg bare trukket 12x fra på begge sider af lighedstegnet. Ulighedstegnet, undskyld. Jeg vil have y til at stå alene, så y er mindre end eller lige med minus 12 sjettedel x plus
300 divideret 6 er lige med minus 2x plus 300 divideret med 6. Det må være 50. Så den anden streg, jeg har her, hver gang den går 1 ud, så går den 2 ned, og den starter op i 50. Er også det, der står der. Der, hvor de to, de skærer hinanden, der må det jo gælde det, at y er lige med y. Der har jo det samme y. For i skæringspunktet, der kan jeg gå ind og aflæse y, og det er fælles for dem begge to. Så ved jeg også, at minus en halv x plus 36 skal være lige med minus 2x plus 50. For hvis y er lige med en halv x plus 36, og y også er lige med minus 2x plus 50, så må de der to også være gældende. Jeg vil gerne have x'erne herover og tallene derover. Så minus en halv x, og så plus, så lægger jeg 2x til på begge sider. 2x er lige med, de 36 flytter jeg over med at sige minus 36 på begge sider, plus 50. Så kommer der til at stå, at 3 halve x er lige med 14. Så er x lige med 14 gange 2 tredjedel. Fordi hvis jeg dividerer med 3 halve, så må jeg gerne gange med den omvendte brøk. 14 gange 2, det er 28, dividerer med 3, det er 9, og så 1 tredjedel. Jeg ved herop, at y er lige med minus en halv x plus 36. Så y minus en halv gange 9 i en tredjedel plus 36. En halv gange 9 i en tredjedel, det må være 4 i en tjenedel. Det lyder forkert. Der står der minus, og så står der 28 tredjedel plus 36. Nej, det skulle være en halv, 28 sjettedel. Tredjedel er så 2 gange. Og så står der, at det må være 14 minus 14 tredjedel plus 36. 14 tredjedel, der tager jeg først de 12, og så siger jeg, det er 4. Så minus 4, så er det 2 tredjedel. Plus 36 er lige med 31 i tredjedel. Det var formentlig hurtigere gang ud på nummeren. Ja. Hvis nu jeg har minus her, x var lige med, hvad hedder det, 14 gange 2 tredjedel, det er lige en tredjedel. Y skal så være heroppe fra minus en halv gange x plus 36. Så minus en halv gange 9 tredjedel plus 36. Hvis jeg tager en halv gange 9 tredjedel, så for at gøre det nemt at arbejde med, så siger jeg, at 9 tredjedel er det samme som 28. 9 1 tredjedel er det samme som 28 tredjedel. Det var egentlig også det, jeg startede med at finde ud af herhen. 14 gange 2, det er 28. Og så for at tage en halv gang, så ganger jeg 2 ind i tælleren i bunden af rygstregen. Og principielt til gangen med 1 op i den nævner. Jeg ganger også med 1 op i nævneren, ja. Og så står der 28 sjettedel her i stedet for. 28 sjettedel, det er det samme som 14 tredjedel. Og hvis jeg har det,
så laver jeg det om, og så siger 14 tredjedel kan laves om til en uægte brøkflade af 4, og så 2 tredjedel. 4 kan jeg nemt trække fra 36, så har jeg 32 tilbage, og så skal jeg trække 2 tredjedel fra. Så må jeg have 31, og så 1 tredjedel tilbage. Men ellers så gang det ud på en lommeregner, så, hvad det, så får I resultatet med det samme. Og det bliver ikke særlig upræcist. Det er jo forhåbentlig også det, jeg har aflæst til. 9 tredjedel, så 31 tredjedel. Meget heldigt. Hvad kan jeg så bruge det til? Jeg kan jo regne mit dækningsbidrag ud. Og så må det være det her, der skal over først. Så tager jeg 9 1/3 gange 20 kroner, og så tager jeg, det må jo være x, og så tager jeg y, 31 1/3 gange 30 kroner. 9 1/3 gange 20, det er først 180. Og så er det 1/3 gange 20, det må være 6 kroner og 66. Så 186 kroner og 66 øre. 31 1/3 gange 30, 31 gange 30, det er 930. 1/3 gange 30, det er 10. Så 940. Og så må det give 1161,66. Og så er der et 6-tal og 4 plus 8, det er 2. 1126,66 er mit dækningsbidrag. 9 1/3, og så 31 1/3. Det der skete her, det var, at nu satte jeg en begrænsning mere ind, så i stedet for at jeg kun havde problemer med at sy, så fik jeg også problemer med at have kapacitet nok til at tilskære. Og så skulle jeg prioritere imellem, er det så dækningsbidrag per knapfaktorenhed ved syning, eller dækningsbidrag per knapfaktorenhed ved tilskæring. Og måden jeg så gjorde det på, det var at sige, jamen så må jeg tegne begge begrænsninger ind i mit koordinatsystem. Og når jeg tegner begge begrænsninger ind i mit koordinatsystem, så kan jeg gå ind og prioritere, hvorfor en af dem her der er den rigtige kombination. Ved at tage min isotekningsbidragslinje. Jeg prøver lige at slette nogle af dem her, fordi det blev grimt, da jeg parallelt forskød den der isotekningsbidrag. Og så skal jeg lige have en isoleringsbidrag mere væk. Den der, og den der, og så står der 25 der, og 50 der. Og så en isoleringsbidrag, der gik ned igennem der. Hvad hvis nu jeg fandt ud af, at jeg havde lidt stof også? Jeg vil stadig kun lave to produkter. Jeg vil lave ryghynder og sædehynder, men jeg har også en knap kapacitet af stof. Hver gang jeg laver en sædehynde, så bruger jeg 0,8 kvadratmeter stof. Og hver gang jeg laver en ryghynde, så bruger jeg 1,2 kvadratmeter stof. Og jeg har kun 7 kvadratmeter. Nu ved jeg ikke, jeg har ikke regnet på de der tal. Men det er jo bare vildt, det var. Så vil jeg tage en begrænsningslinje mere. Den der hedder syning, og den der hedder tilskæring. Og så kunne jeg have en der,
og den ser sikkert ikke sådan ud. Der hedder stof. Nej, det er jo den aldrig kommet til. Det er den aldrig kommet til, men han er en helden. Den er ikke på over 20. Så, De vil heller ikke. Der vil gå et eller andet sted derind. Ja, lige. Men når jeg har to produkter, så har jeg det ene produkt ud af min x-akse, og det andet produkt ud af min y-akse. Og så sætter jeg bare begrænsningslinjer til, for hver knapkapacitet, jeg har. Har jeg fire knapkapaciteter, så har jeg fire begrænsningslinjer. Har jeg otte knapkapaciteter, så har jeg otte begrænsningslinjer. Hvis jeg kun havde én knapkapacitet, så har jeg kun tegnet den der. Nu gør jeg noget rigtig grimt. Rigtig grimt. Og så siger jeg, at jeg kan faktisk syge sofakulde også. Hvis nu jeg kan syge sofapuder, så ved jeg, at en sofapude, den skal syges, og den skal tilskæres. Men i stedet for at have to produkter, så får jeg lige pludselig en ekstra her. Hvis nu jeg skal tegne det, kan jeg det? Altså, der er ikke noget problem i det, fordi det er jo kun et spørgsmål om at tage kridtet herfra, og så tegner jeg en linje den her vej. Så har jeg en tredimensionel tegning. Og når jeg har en tredimensionel tegning, så sætter jeg en prik her, og så forbinder til den der, og den prik her forbinder jeg også dertil. Det tredimensionelle, trekantede sejl, der så er spændt ud derfra og derop til, og så hen til prikken her, den giver mig en begrænsning i, hvor mange sygmuligheder jeg har. Det trekantede sejl, der er spændt ud derfra og dertil, og så hen til prikken her, det giver en begrænsning i, hvor mange tilskæringer jeg kan lave. Er I rigtig gode til det med at tegne tredimensionelt? Ja, ikke, men jeg har et program, der kan gøre det. Og så når jeg har gjort det der program, så kan jeg sidde og vende det. Og det ser fantastisk ud. Men jeg er ikke særlig god til at finde ud af, hvordan jeg skal tolke det. Men der hvor de to de skærer hinanden, kan jeg risikere, hvis min isodækningsbidragslinje, der så også kommer til at indeholde 3, og der bliver også blevet 3-kantet sejl, hvis den også skærer deri, så ved jeg, hvor det rigtige punkt det er. Hvis jeg skal arbejde med det, så er det jo nemt matematisk, fordi så går jeg bare ind og opstiller en vektor. Der har jeg en x-værdi, og en y-værdi, og en z-værdi, hvor den starter, og hvor den slutter. Hvem har jeg så 3 af? Nej, der må ikke være streg der. Og så finder jeg bare ud af, hvordan de krydser hinanden. Det er over vores niveau, det her. Fordi det der, det er A-niveau. Så det gider vi ganske ikke beskæftige os med. Skulle vi nogensinde blive udsat for sådan en opgave? Og det er vi jo faktisk blevet. Fordi i kapitel 6 i den her, der havde han jo faktisk tre produkter, hvor der var en begrænsning på, hvor meget vi kunne nå at lave, og en anden begrænsning på, hvor mange måneders salgskredit vi måtte have. Men så gik vi bare ind og bad Excel om at løse den. Og Excel gjorde det på den helt geniale måde, at Excel bare gættede sig frem til den rigtige løsning, så sagde så mange x'er, så mange y'er, og så mange z'er. Hvis nu I var matematikstuderende på tredje semester, så ville I have løst det. Og så ville I synes, det var altid at kunne lave vektorer, der er tredimensionelle. Hvad hvis nu, at vi havde 7 forskellige produkter? Så er der faktisk ikke noget problem i at lave en vektor. X, Y, Z, og så hedder det garanteret ikke A, Ø og Å, og så starter jeg forfra med A. Og så skal jeg så have 7 eller 6 rækker, for at fortælle, hvor punkterne de kører. Der er ikke noget problem i at gøre det, hvis man bare er tilstrækkeligt dygtig til matematik. Men hvordan tegner man en syvdimensionel tegning? Det gør man ikke. Jo, rigtig mange af jer gør det faktisk.
den grafform, der hedder et edderkoppespind. Hvor man godt kan tage 7 dimensioner ind. Den er bare totalt og aldeles umulig at tolke, medmindre man selv har tegnet. Er det ikke også 8? Jo. Men det er slet ikke noget problem, fordi det skal vi bare hjem, og så tegner vi direkte derfra. Altså, alt kan lade sig gøre, hvis man vil, og hvis man kender matematikken til det. Det vil vi ikke. Vi vil have 2 varer, og så sige, det er det højeste, vi kan finde ud af. Hvis vi kun har 1 vare, så er det jo nemt nok, fordi så kigger vi på, giver den positiv delingsbidrag? Ja eller nej? Hvis den giver positiv delingsbidrag, så producerer vi den. Hvis den ikke giver positiv delingsbidrag, så producerer vi den ikke. Hvis vi har 2 varer, så prioriterer vi på den måde, den, der giver det højeste delingsbidrag, producerer vi. Men hvis vi har en knap kapacitet, så går vi ind og siger, altså en knap kapacitet, så siger vi, den, der giver det højeste dækningsbidrag på den knappe kapacitet. Den her knap kapacitet, det kan være jordbær, det kan være maskintimer, men det kan også være den der, der kommer en kunde ind i min butik, og han skal købe 1 vare, og han køber kun 1 vare. Det vil så sige, hans købelyst er en knap kapacitet. Hvorfor en vare vil I give ham? I giver ham den, I tjener mest på, eller vil I give ham den, I tjener mindst på? Se i forhold til ham, så vil I jo give ham den, I tjener mest på. Nu kommer han ind, og så vil han gerne købe 2 varer. Hvad vil I så sælge til ham? Den løsning, I vil sælge til ham, det er den løsning, hvor I set på hans købeløst, på hans pengepunkt, får det højeste dækningsbidrag. Så er det jo bare det, vi går ind og sætter ind som begrænsningslinjer. Det bliver lidt mere abstrakt. Men tidsforbrug, så kan man se, er jo også noget, vi ofte har. Vi har rigtig tit produktioner, hvor vi har 2 forskellige maskiner, vi skal bruge. Og så når vi producerer på de der 2 forskellige maskiner, så er det det, der giver begrænsning. Vi skal lige tilbage til noget, der er simpelt. Det vil sige, ja. På vores niveau til, nu snakker jeg om eksamen, ja. Vi skal have regler for det. Så skal vi ikke tænke maks 2 varer. Vi skal ikke begynde at tænke 3 planer og vektorregninger. Det skal I overhovedet ikke begynde på. Der skal I bare konstatere, at det er et spørgsmål for ingeniører og matematikere. Og så er man jo heldig, hvis jeg kan huske, at man er ingeniør. Jeg ved, der er 2. Jeg ved ikke, om der er flere. Men altså, det er jo ikke det, vi skal bruge. Altså, vi skal bruge 2 varer, og vi skal tage en 2-dimensionel. Og så skal vi ud fra de 2 dimensioner sige, at det, der går ud på, det er, at vi vil have det størst mulige dækningsbidrag, når vi har 2 varer. Så når vi kommer hen til kapitel 14 i bogen, så ophæver vi den begrænsning. Og så siger vi, når nu der kommer en kunde ind til McDonald's, hvordan mælker jeg den kunde for flest mulige penge? Så tager jeg hele sortimentet af varer, og så ser jeg efter, hvordan kan jeg opfylde vedkommendes behov bedst muligt, og så få vedkommende til at betale for min vare, hvor jeg hele tiden sælger den vare, jeg tjener mest på. McDonald's, de er ikke særlig dygtige. Prøv lige at tænke på Shell. Shell er blevet enormt grimme. Når I kommer ind til Shell og handler, og så bare skal betale for jeres benzin, så spørger hun efter, kunne du ikke tænke dig at få 2 pakker gajol med for en tier? Jo, det kunne det nok. Og så når jeg sagde ja til det, vil du så også have en plads chokolade til 15 kroner? Hun ved da hele tiden, hvordan hun skal mælke. Det er da fordi, hun har lært det, når hun står ikke og tager grafer. Hun har da bare lært, hvilken rækkefølge hun skal spørge i. Den vare, vi tjener mest på, det er det, man spørger først efter. Hvorfor tror I slik i gamle dage var placeret tættest på kassen, når man stod i en købmandsforretning, der hvor man stod i kø? Det var det, man tjente mest på. Det gør man ikke længere. Nej, det gør man ikke længere. Egentlig så var det også pornobladet, man tjente mest på, men det var etisk forkert, at det stod til for kassen. Så derfor så er det slik, man er til. Nu slik er blevet flyttet væk af 2 årsager. Den ene det er, at sundhedsmæssigt, så hvad det, brusen, de har lavet små poser af muligt, altså bare for at genere os. Sundhedsmæssigt, så skal man ikke sætte slik mere. Derudover, så er der ikke nogen fortjeneste i slik, for der bliver alt for stor konkurrence på det.
Så når man har de der ting, så må man finde på noget andet. Altså, har I tænkt over, hvorfor de der strenge til ostehøvlen, de hænger hen ved kassen? To stykker stoltråd, som jeg er villig til at give 25 kroner for. Det er en god vare. Der må være en hede og stor fortjeneste på det. Så hænger der to ting mere. Og der, hvad er det, i brusen i øjne, der har de den rigtige kombination. Der hænger en graviditetstest. Og så hænger der kondomer. Og så midt imellem dem, bare for at gøre det rigtig, rigtig sjovt, så havde eleven fundet på at hænge lappesager op. Men så går man til cykler. Det var det helt perfekt. Den perfekte kombination. Det er da også fordi, de ved, hvordan man tjener penge, hvordan man malker os for størst mulig delstav. Hvad sker der egentlig? Hvis nu jeg sparker Karl Einar, og så siger han, 5 timer om dagen, kan jeg godt gøre det lidt bedre. Hvad med 6 timer om dagen? Hvad sker der så? Så sætter han tempoet ned. Nej. Det tæller ikke. Ligesom med hvad det, de der maratonløbere. Vi har en pace-løber foran, sådan at han holder tempo. Han arbejder bare mere effektivt. Altså længere tid effektivt. Det er også noget, det er regn igen. I så skal jeg tage regn igen. Heldigvis så kan jeg fjerne alt det her gris. Og så når jeg fjerner det gris, så kan jeg jo sige, at så står der 12x plus 6y er mindre end, eller lige med 360. X, y, 0, 0. Hvis x er 0, så skal 6 gå 360. Det gør jeg 60 gange. Hvis y er 0, så skal 12 gå 360. Det må de gøre 30 gange. Så 60 på y-aksen, det er lige deroppe, 30, det er lige der. De skal forestille at være parallelle, de der to. Men det må jeg medføre, at i stedet for at være der, så rykker jeg ned af min y-akse, ned til et nyt punkt på tilskæringsaksen. Og så må vi jo se, om I stoler på mig. Det gør I garanteret, ikke? Hvis nu jeg aflæser de nye punkter, det er jo så rimelig upræcist. Så står der 16 der, og 28 der. Og jeg går fra 1126,66 kroner op til et dækningsbidrag på 1150 kroner. Nu når du har samme kapacitet, er der sådan en nem måde at lige regne ned? Når der er 360 minutter i på den begge to? Nej, fordi hvis det skal være nemt, så skal de også være omvendt her. Ja, så skulle den hedde 6 og 12. Eller? Så skulle den hedde 6 og 12, og så 12 og 6. Ja, det vil vi godt regne ud. Altså, jeg gennemfører bare beregninger lige en gang til. Hvis nu jeg kigger her, og så siger jeg, at der er en stigning på 33 kroner og 33 øre. Betyder det så, at den gode Karl Einar, nej, Hugo Sigurd, nej, det var Karl Einar, undskyld, at han højst må få 33 kroner i timen? Nej, det gør det jo ikke, fordi
hvis jeg husker rigtigt, så i min tilskæring, der har jeg jo sagt, at ham her tilskæren, han fik 60 kroner i timen. Det er jo indregnet i mit dækningsbidrag. Så udover de 60 kroner, så tjener han 33 kroner. Og det vil sige, det min time, den er værd, det er 93 kroner og 33 øre. Men det var det, der var fordelen ved, at jeg startede med at lave et dækningsbidrag, hvor jeg også havde en stimuløn på 60 kroner, som jeg desværre har visket ud. De der 93 kroner, det kalder vi en skyggepris. Fordi det er det maksimale, jeg må have lov til at give. Og det, der er vigtigt at huske, når vi beregner den skyggepris, det er, men det er jo ikke bare det ekstra dækningsbidrag, jeg tjener. Det er også i den her situation de 60 kroner, som jeg har indregnet i mit dækningsbidrag. Jeg skal lægge til. Og det er jo det, der gør det svært, når man beregner skyggepris. Så tror jeg ganske simpelt ikke, at jeg vil køre mere rundt i den der. Men hop over til en anden. Så skal jeg lige skrive det rent. Men ja. Altså, det, der var formålet med det der eksempel, det var at gå fra den der med, hvor vi starter med, at vi ikke har en knapkapacitet. Så går vi over til, at vi har én knapkapacitet. Og så får vi to knappe kapaciteter. Og så det tredje produkt, altså det er enormt sjovt at regne med det tredje produkt. Det er bare, altså, det er over vores evner. De fleste af os i hvert fald. Så derfor så springer vi bare den over, og så siger, at det gør vi kun i Excel. Men jeg prøver lige at skrive den ren, og så lægge den ind på Moodle, sådan at den er til at læse. Og så vil jeg prøve en, hvor der er rent kun er to. Jeg har to varer. Jeg laver beklædningsstof. Det kalder jeg lige for X. Og så laver jeg møbelstof. Det kalder jeg så for Y. Og så har jeg en kapacitet. For at lave det, så skal jeg spinde noget garn. Jeg hedder vist spinding, når det er med uld. Det var 2 minutter. Per kvadratmeter. Og møbelstof, det var 1 minut. Per kvadratmeter.
Vævning. Det var 1 minut. Per kvadratmeter. Og det herover, det var 4 minutter. Og så er der nok nogen, der vil sige, at når det er garn, man spinder, så måler man det ikke i kvadratmeter. Men det er altså, det er detaljer. Jeg har en kapacitet på 37 timer. Per uge. Så ved jeg, at jeg har en salgspris. På 70 kroner. Per kvadratmeter. Og herover har jeg en salgspris på 50 kroner. Jeg har variable omkostninger, variable enhedsomkostninger på 35 kroner per kvadratmeter og herover på 20 kroner. Så vil jeg jo lynhurtigt beregne dækningsbidrag på 35 kroner per kvadratmeter og 30 kroner. Og så er det den stabel her. Er der noget, jeg skal lave om her, for at vi kan løse opgaven? Det kunne være en rigtig god idé at lave 10 måneder til minutter. Jeg garner 60 minutter per time. Og så får jeg 2.220 og 2.220 minutter. Det kunne nemlig være en rigtig god idé. Hvad ved jeg så? Jeg ved, at x skal være større end 0, og y skal være større end 0. Jeg kan ikke lave minus 10. Dem kalder jeg ikke negativitetsbegrænsninger, hvis jeg bruger Peter Løgaards sprog. Men derudover, så vil jeg gerne kigge på spænding. Og på spændingen, der er jeg godt aflæst, at 2 minutter, for hver gang jeg laver en x, plus 1 minut, for hver gang jeg laver en y, det skal være mindre end 2.220. Den her gang vil jeg gerne have lov til at vinde det, og så sige, at y er mindre end eller lige med minus 2x plus 2.220. Det bliver en grim tegning, jeg kommer til at lave, men det må jeg jo finde mig i. Og vævningen. Der ved jeg, at 1 minut per x plus 4 minutter per y skal være mindre end 2.220. Så siger jeg, så må 4 y være mindre end eller lige med minus
1x plus 2220. Og så må hver y være mindre end eller lige med minus 1 fjerdedel x plus, og så 2220 divideret med 4, det er 555. Og så kunne jeg godt tænke mig at træne. Jeg ved, at den her, når der bare står 2220 i en ligning, som en y-værdi, hvis x er lige med 0, så står der, at y er lige med 2220. Så skal jeg herop og så have 2220, så jeg siger 500, 1000, 1500, 2000, 2500. 22, 20, den er der. Så for hver gang jeg går 2, eller hver gang jeg går 1x ud, så falder den med 2. Så når jeg går fra 2220, så for at få den til at falde, så skal jeg ud til 1100. Så jeg siger lige på samme måde 500, 1000, 1500 og 2000. Så der. Så fra 2220 og så ned til 1100, der her er min spænding. Den skulle være mindre end eller lige med, det vil sige, den skal være indenfor. Den anden linje, den kan jeg se hernede, den starter i 555. Ja, præcis der. Og så for hver gang, jeg går 1x ud, så falder den med en fjerdedel. 4 gange 555, det er 2220. Så derfor så ved jeg, at det er 2220, der skærer den. Så er det med at tegne en linje der. Ikke er helt skæv. Det vil sige, at alt hvad der ligger inden for det område, der ligger der, det er i stand til at producere. Hvad er bedst? Jeg ved, at jeg tjener 35 kroner på hver x, og jeg tjener 30 kroner på hver y. Så prøver jeg at den der isodel. Og der siger jeg, at jeg tjener 35 kroner på hver x, plus jeg tjener 30 kroner på hver y. Og så skal det sættes lige med en eller anden konstant. Hvilke tal går både 30 og 35 op i? Er det ikke 30 gange 35? Her bliver jeg lige doven. Nej, undskyld. Det gør jeg ikke endnu. Jeg siger, så er 30 y lige med minus 35 x plus 1050. Og så siger jeg, det må være det samme som at y er lige med minus 35 30 del x plus 1050 divideret med 30. Det er heldigvis 35. Hver gang jeg går 1x ud, så falder den med 35 30 del. Det vil sige, at jeg starter her i 35.
Og så går det ned, som det er. Passer ikke. Sådan. En hældning, der er lidt stejlere end en nedad. Hvis nu jeg lige tegner ind her. X og Y, 0, 0, så vil Y, den vil være 35, og den vil være 30. Så hvis der står 35 der, så skærer den i 30 dernede. Det kan jeg ikke bruge til noget. Så ganger jeg bare alle sammen med 10. Så står der 360, og så ned til 300. Derfra, og så dernede til. Og så siger jeg, at jeg kunne også gange med 20. Så står der 700 og 600. 700 der, og så 600 der. Det, jeg synes, det tyder på, det er det punkt, der jeg kommer til at ramme. Mit skæringspunkt. Kan jeg sige det med sikkerhed? Så rykker jeg den der op og fjerner det her. Og ja, jeg kan sige det med sikkerhed af to årsager. Den ene det er, at det var en opgave til en skriftlig eksamen, og derfor det at lave, hvis det ikke er i skæringspunktet. Det er ikke en særlig god begrundelse. Men hvis nu jeg prøver at kigge på, hældningen, og så jeg kan sige spændingen, så jeg tager den numeriske. Så når jeg kigger på den nederste der, så siger jeg, at den numeriske hældning for spændingen, den var 2. For det er ofte, når jeg så y er lige med, eller mindre end er lige med, så står der minus 2x. Men det betyder, at hældningen er minus 2. Og hvis jeg tager den numeriske værdi, altså uden fortegn, så må den bare være 2. Så tager jeg herover og siger, så vil jeg gerne have hældningen på vævningen. Den er en fjerdedel, når den er numerisk. Og så tager jeg her og siger, at jeg vil gerne have hældningen på min ISO. Dækningsbidrag. Og den var jo 35 30 del. Det må være det samme som 20 6 del. Hvis jeg forkorter med 5. 2 er større end 7 6 del. Og 7 sjettedel er mere end 1, så det må også være større end 1 fjerdedel. Hvis hældningen ligger imellem de to begrænsningslinjers hældning, så vil det altid blive skæringspunktet, vi kommer til at ramme. Så derfor ved jeg med sikkerhed, at skæringspunktet det er rigtigt nok. Men prøv at se, det kræver jeg at skrive formen op for hver enkelt lande. I stedet for at have alt det døj med formerne, så kunne jeg bare lave de der støttegitre, tegne stregerne, og så lige snart jeg tegner stregen, så kunne jeg bare parallelt forskyde ud af, til at se, at det var skæringspunktet. Men nu når jeg har fundet ud af, at det er skæringspunktet, så må jeg sige, hvor henne er minus 2x plus 2220 lige med minus en fjerde x plus 555. Så samler jeg x'erne over til venstre, minus 2x plus 1 fjerdedel x er lige med 555 minus 2220. Så står der minus 1 3 fjerdedel x er lige med, og så 5500 fra 2220, det er 1665, med et minus foran.
Det der, det må være det samme som 7 fjerdedel. Så står det nemlig, at x er lige med minus 1665. Og så gange med minus 4 syvendedel er lige med 951,4243. Så forlader de brygger. Hvor er den røget på minus, den der 4,7? Minus gange minus. Herover der har jeg til at stå minus 1,75. Skifter altså ikke? Nej, ikke når jeg dividerer. Men... Nå, okay. Fordi det jeg jo gør, det er, at jeg tager det led der, og så dividerer væk. Ja. Deroverfra. Ja, okay. Så skal foretegnet med. Og så ender jeg med et positivt tal. Hvis det der det er gældende, så kunne jeg prøve at indsætte x i den der. Så får jeg, at y er lige med minus 2 gange 951,43 plus 2220 er lige med 317,14. Heldigvis var det kvadratmeter stof, jeg skulle lave. Og der er ikke nogen ben i at lave 43 kvadratmeter stof eller 14 kvadratmeter stof. Men hvad hvis det havde været mælk? Kunne jeg lave 14 liter mælk? Og så sælge det? Nå ja, man kan hælde vand i mælk, men det vil jeg jo ikke gøre. Jeg vil jo være ærlig. Forsøg på det i hvert fald. Men hvis nu jeg har det, så kan jeg herinde lige sige, så prøver jeg lige at lave dækningsbidrag. Og mit dækningsbidrag, det må så være for x'erne. 951 kvadratmeter. Så laver jeg kun de hele kvadratmeter. Gange 35, der er lige med 33.300. Og så for dyrenes vedkommende 317 gange 30 er lige med 9.514. Nej, så har jeg ikke lavet den. Så har jeg bare rundet af, fordi her kommer, bliver det 29. Og hvis jeg har det, så giver det 42.814,29. Så det der er mit samlede dækningsbidrag. Det er der, hvor vi skal kunne komme til i linær programmering. Det har jeg brugt i hvert fald en halv time på det her. Inden samlet set i en halv time til en eksamen. Så min forestilling, det vil være, hvis I kommer ind på linær programmering, så får I sådan en graf der. På et stykke papir, på et bare tegne 3 streger. Prøv lige at forklare, hvad du ser her. Det er ikke fordi, jeg ikke tror, I kan tegne. Men bare fordi, hvis nu man skal til at tegne den her, og bare blive nogenlunde enige om, hvad forudsætningerne skal være, så man bruger et kvarter bare på at tegne 3 streger. Jamen prøv lige. Eksamen handler om, at I skal vise os alt det gode, I kan. Eksamen handler ikke om at trække tiden ud med noget, der er intet sigende. Så når vi kommer ind til eksamen, så skal vi jo handle om sådan forholdsvis hurtigt, vi kommer igennem det. Jamen, det der jo handler om, det er, at når man står ude i sin egen virksomhed, og man skal igennem det her, så er det jo vigtigt, at man er i stand til at lave beregninger, man er i stand til at vise, hvordan det foregår. De fleste af jer vil have et program, der bare gør det. Dengang jeg var skatterevisor, så kommer der en mand ind, og så siger han så, jeg forstår ikke, hvordan I kom frem til, at jeg skal betale det her i skat. Så står han der, blank blok frem, og så håber man bare på, at når man kommer ned for neden, og man skal sætte 2 streger under,
at man så kom frem til præcis det samme, som systemet jo kom frem til. Det gør man ikke. Men når man så prøver det 100 gange, så kan man godt komme frem til præcis det samme, som systemet kommer frem til. Og det jo handler om her, det er, når I først har lavet 10.000 af dem der, så tegner man dem bare, og så siger det sådan her, det ser ud. Så er der ikke nogen ben i dem. Men man skal lige deroppe, hvor man lige har lavet de første 10.000. Jeg skal lige se, hvad det var, jeg fandt på af ledede ting, og spørge efter mere i den her. Åh ja. Desværre viser det sig. At man maksimalt kan afsætte 650 kvadratmeter betændingsstof. Hvad sker der ved det? Ved vi noget om det? Så nu jeg tager den her isodækningsbidragslinje og parallelt forskyder ud af, hvor vil den så ramme sidst inden for produktionsmulighedsområdet? Ja, i hjørnet. Det er altid et godt bud. Men hvilket hjørne? Jeg har et hjørne der, jeg har et der, faktisk. Det er der lige vesten til. Ah, knap så meget. Der. Ja, for hvis nu jeg bare kører den ud af, der, den er stadig inden for den der. Den er stadig inden for de 660, og den er inden for den der. Hele det her område, det er jo bare lige kasseret, for det kan jeg ikke bruge til noget, fordi jeg kun kunne sætte 650. Det er jo da trælsted. Hvordan finder vi ud af præcis, hvad det hedder? Det gør jeg ved at sige, at det hedder jo 650x. Så er y lige med, og så skal vi se, det var minus 2 gange 650 plus 2220. Det er 1300, jeg skal trække fra. Så er y 920. Altså det var den pæne måde at lave en opgave på, der desværre bare fået at opdage, at det var så nemt at regne det punkt ud. Men det er jo de der begrænsninger, vi skal ind og så finde ud af, hvor mange af dem skal vi sætte på, når nu vi laver den her programmering. Og så skal vi have en pause. 25 minutter over. Så starter vi op igen, og så kigger vi lige på, hvad der sker, når vi har en følsomhedsanalyse. Og så når vi laver følsomhedsanalysen, jamen så er vi parat til at hoppe videre og så kigge på nogle produktionsfunktioner.